De unge heste vokser stadig, og det betyder, at vi skal være ekstra opmærksom på at passe på dem i træningen. Det handler ikke om at lade dem blive i boksen eller på folden, men derimod om mange pauser. Sådan en ung hest som ham her, det, jeg sidder på ham 45 minutter, men det er med utrolig mange skridtpauser. Altså så snart han har gjort noget, eller vi har gjort letridning tilbage til skridt, lige skridt nogle omgange, tager galoppen, efter galoppen skridte nogle omgange.